optagelser. Stille! Hugo og Kasper arbejder på en tv-station. De føler sig lidt bedre end andre. Ja, de føler sig faktisk så hævet over alle, at de kalder sig Gud og Kejser. Men en dag, så blev det for meget. Så er det fanden banken nok med jer. Tror I, vi synes, det er sjovt, det her? Det hele ramler om ørerne på os, og I pisser hamrende ligeglade. I er fyret, og det er den vej nu! Ved du hvad, det var også et lortetjob. Ja, det var slet ikke noget for os. Vi skal ud og finde nogle kvinder. Ja, for der kommer altid i spørgsmål. Og i bilet. Der kommer der altid i Gud og Kejser går her på Kongens Nytorv og fryser. Kongens Nytorv ligger i den store by København. Kejseren han brokker sig, men Gud prøver at trøste ham. Tag det nu roligt, varmen skal nok komme, siger han til ham. Men pludselig så får Kejseren øje på en flot pige. Har du set hende? Hvad siger du til det, Gud? Åh ja, sikken en lækker røv hun har, siger Gud. Hold da op, tør du gå hen til hende? Ja, det tør jeg godt, siger Gud. Skal jeg gøre det, eller vil du gøre det? Jeg vil meget gerne gøre det, men jeg tør ikke rigtigt, siger Kejseren. Okay, så gør jeg det. Jeg går med, siger Kejseren. Og så går de begge to alligevel. Ved du, hvorfor det er så koldt? Fordi den her fryser. Det kommer jeg altså ikke til, fordi at jorden er ved at blive opvarmet, så det kommer jeg altså ikke til i fremtiden. Ej, det er jo dejligt, hva'? Ja, det bliver sødt. Ja, men hvad er det nu, det hedder antarktisk halvø, ved du hvad, det smelter, og ved du hvad, den vil forsvinde, og så forsvinder alle pingvinerne. Hvad siger I til det? Og så bliver der mere til at passe det også, ikke? Jeg vil faktisk gerne også vise jer nogle andre billeder, så I kan forstå, hvor vigtigt det er her, ja, det her på færd. Verden. Nej, prøv at komme her. I'll give you my heart. Du har set dem her, ligesom pingvinerne, ikke? Yeah. Altså, det vil forsvinde om ikke så mange år. Så vil det forsvinde, og så vil vi kun kunne se dem i zoologisk have. Yeah. Vil det helt ærligt ikke være sådan, de der dejlige dyr, at man kun kan se dem i zoologisk have? Jo, det er virkelig sødt. Og prøv at se nogle af de her flotte øer, om ikke så mange år, så vil de være forsvundet. Vil det ikke være sundt? Jo, prøv at se det her flotte billede. Den hedder Sueskoven. Hvad synes I om den? Jeg er meget for det. Jo. Men den vil faktisk snart være udryddet. Den vil snart faktisk være fældet. Og så bliver træsenderen. Den er en af verdens største skove her i verden. Og den vil snart faktisk være fældet. Og så går det ud over i CO2. Fordi at CO2 det ryger op i luften. Den er med til at suge CO2 til sig. Og hvis den bliver fældet, så ryger det bare op i luften. Og ved du, at det er faktisk ret alvorligt. Det går faktisk ud over dit helbred, ud over dit helbred, ud over mit, og faktisk mange, mange menneskers helbred. Hvis nu du er gæde, hvem er også, vil du så vælge, hvem tager sådan? Jamen, det må jeg jo tænke lidt over. Eh? Ja, bare kan der gå til. Rolig, rolig, ikke? Ja, men jeg vil vise dig noget her. Kom her, kom her, Tarzan. Klimapigen viser dem rundt blandt de mange forskellige fotografier af steder i hele verden,
som er truet af klimaforandringerne. Gud og kejseren synes, hun lyder meget klog. Og at hun har en lækker røv. Det her, det er Nyhavn, ikke? Ja, en dejlig, en fin, dejlig. Ja, det sker faktisk også her i Danmark, her i vores lille land. Det er faktisk risikoen, hvis vi ikke gør noget, så kan det faktisk oversvømme de her gamle, flotte huse. Kan vi have ingen de dig, hvis der sker noget? Ja. Jamen, hvad den det hedder, så vil alt være oversvømmet, ikke? Ja, så vil telefonen jo også være oversvømmet, ikke? Så vil alt være oversvømmet, ikke? Det skal også være så tæt på. Kan vi få din telefon op? Så kan vi have ingen tider, hvis der sker noget. Ja. Jamen prøv at se her. Jeg synes, vi skal gå ind her. Der er faktisk en, der kan tale med jer, der måske kan forklare det lidt bedre, end jeg måske kunne. Prøv at komme med her. Nej, men hvad? Ej, kan du hjælpe mig ja. Med at prøve at forklare de der drenge, hvad det egentlig handler om? Det der, altså klimaforandringer, ja, klimaet, tænker du? Ja, klimaet, hvad det egentlig handler om. Jeg har prøvet at fortælle dem hele dagen. Og I tror ikke på hende, eller? Nej, ikke rigtigt. Jamen, hvis jeg må fortælle, så har jeg lige været i Sahara, i Afrika, nede i et område, som ligger lige syd for Sahara, hvor jeg har boet sammen med nogle nomader. Og de kan ikke længere have græs til deres kvæg. Fordi vi kom lige efter regntiden, der skulle have været så meget græs her op til knæet, og nu er der så lidt. Så køerne dør af sult, og det betyder, at det gør de også. Og det eneste, de kan gøre ved det, det er at flytte. De kan jo ikke være der mere. Men der bor andre mennesker. Vi bor 7 milliarder mennesker på jorden, så vi kan jo ikke bare flytte alle sammen. Der bor nogen alle steder. Så derfor så kan man sige, at alt det her med klimaforandringer, det handler ikke så meget om det, I hører om ude i byen i øjeblikket med CO2-kvoter og forhandlinger. Det handler om vi kan overleve. Heroppe der er det ikke så slemt. Vi kan bygge højere mure og diger, så vandet ikke kommer ind. Vi kan begynde at dyrke noget andet end byg og hvede. Vi kan måske dyrke majs, så vi kan lave vin. Det er jo fint nok. Vi synes jo også, det lyder rart, at det bliver varmt. Så for os i den rige verden er det ikke så slemt. Men for dem, der bor i den fattige verden, de risikerer at dø af det. Ja, men er der noget, vi kan gøre i vores hverdag? Hvis man for eksempel skifter sine pærer ud med nogen, der ikke bruger så meget energi, man kan skifte sine vandhaner ud, så de ikke bruger så meget vand, så vi i det hele taget passer på det, vi har, og ikke bruger så meget af det. Alle kan gøre noget. Og alle skal gøre noget. Ja, så fik I den, drenge. Bare om telefonen. Kan vi få dit telefonnummer, hvis nu vi har nogle spørgsmål om det? Nej, I kan se en hel masse herude om, hvad I kan gøre, men jeg synes bare, I skal gå i gang. Ny hverdag. Nu da Gud og Kejser havde forladt stedet, så tog klimapigen godt skrive sit telefonnummer på den store tavle med de mange navne. Gud var meget skuffet. Kejseren skulle jo have skaffet telefonnummeret, men de havde hverken fået telefonnummer på blondinen eller brunetten. Hvad skal vi nu gøre, sagde kejseren. Du skal ikke være ked af det, sagde Gud. Ved du hvad, de var alligevel alt for gamle til os to. Og det blev de enige om.